Du er bare det skarpeste, når det kommer til det der med mænd og kvinder. Nå. Ej. Har du ikke bukser på? Yes! Fuck! Det kan ikke være rigtigt! Fuck! Jeg skal nok køre dig. Jeg skal selvfølgelig nok køre dig. Ses i helvede. Ja. Jeg har altid gerne vil have et barn. Så skal jeg bare have det sagt til ham, mekanikeren. Det vil sige dig, skat. Det kan vi da godt bruge til at pifte forhaven lidt op med, hva'? Ja, han er knippet udenom. Tag en tur, kan så komme videre. Du er læge, altså. Skal du ikke udskrive nogle piller? Hvordan går det ellers? Det går super fedt. Frederik, han har det sgu også svært. Hold nu kæft! Hvad fanden laver du med? Hvad laver du med? Knip udenom! Røvholder! Min mor, hun er død. Hvad? Er han vred? Luk mig nu ind. Så får jeg magt. Jeg tror, jeg har ramt bunden. Godt. No, no, I'm looking up, stand tall. Ja, livet, det er sgu herligt.